Altså, man ved bare, at når de første ord, man skal til at sige i en video, det er velkommen til det nye FIFA, så ved man i hvert fald, at det nok skal blive en rigtig god video. Fordi, mine damer og herrer, som vi kan se her, så har vi altså officielt fået fat på det nye FIFA 22, som ja, de fleste selvfølgelig har, hvis man har EA Play. Får man 10 timers gratis, det er det, jeg har her. Det er det, vi skal ind og bruge. Jeg har lige lovet 12.000 points op. Jeg tænker, det er ikke fordi, jeg har egentlig ikke tænkt mig, at jeg skal bruge mange penge på FIFA i år, men jeg vil bare gerne sådan alligevel få en god start, og selvfølgelig lave noget content til jer derude. Så ja, om ikke andet, jeg tænker sådan set bare, vi skal hoppe straight ind i det. Jeg vil selvfølgelig ikke sidde og spille al jeres tid, men ja, FIFA 22 content starter officielt her. Der kommer selvfølgelig meget mere, der kommer Ultimate Team, serier generelt, der kommer karriere mode. Selvfølgelig skal vi i gang med det også, men jeg tænker, altid en god start. Bare lige at fyre op med en pack opening. 12.600 points i alt. Det burde kunne gøre et eller andet i hvert fald. Jeg har åbenbart sådan nogle startpakker her. Den første her, ja, der var selvfølgelig ikke det helt store at komme efter, kan man sige. Men det vil jeg jo åbenbart. Prøv at se, du kan quizze alt det her. Alt det her. Legit, prøv at tjekke det her. 3.600 coins. Straight up for quicksal alt det her. Altså, ja tjek. Det tror jeg, det er lige hurtigt, at jeg gør. Og så har vi altså de her fire, ja. Guld, hvad er det? Guldspiller med sjældent 80+. Så du får 12 guldspillere, hvor garanti for, at en af dem er en sjældent 80+, I guess. Okay, lad os bare få morstået hurtigst muligt. Ui, okay. Isak, det er jo faktisk, altså han har jo et decent kort i år, og han er også bare en god spiller i virkeligheden også. Det var faktisk ikke så dumt, det der køb, han har. Oh my god, man har 4-5. Okay, den ryger jeg så lige på transfersen. Der kunne godt være et eller andet der, tænker jeg. Okay, okay, ikke dumt. Og så har vi her, en walkout. Okay, en fucking walkout. Det er så nok det mest skuffende, du kan få af en walkout. Men vi skal selvfølgelig ikke klage. Vi tager dig imod Castiles. Simpelthen for et 65 rated kort. Det er faktisk ret vildt. Det er imponerende. Så det var officielt vores første walkout i den. Det var så den tredje pack. Jeg viste ikke den, der var allerførst. Der fik jeg ham der pæret ind fra Juve, målmanden. Ja, okay, det var sgu da meget decent. Nå, nu er de pakker overstået. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang med, ja, the real packs. Dem her 7.5k pakker, der er selvfølgelig ikke nogen special packs ude, så vi må nøjes med dem her. Jeg tænker lige hurtigt, vi starter ud med sådan en smooth kicks pakke her, se om der dukker et eller andet spændende op. Ja, nej, det gjorde der ikke rigtigt. Øj, og dog er det en TT. Det er en Thomas Tuchel, jeg ser lige der. Det så gør det altså alligevel en lille smule fristen at købe den her pakke her. Men vi lader den selvfølgelig lige stå og hopper ind i the real fucking packs. Det her, det er officielt her, det begynder. Det er FIFA 22, der for real begynder her. Vi begynder at åbne pakkerne nu. Se om vi kan få noget godt. Se hvor god en start vi kan få. Lad os bare komme i gang. Så er ud med, ja, det var så ikke lige den ønskede første pack, man havde her, men okay. For også en, hold da kæft, min PlayStation er langsom. Den kan jo slet ikke trække det her. Jeg tror, vi tager Rare-spilleren her. Jeg skal virkelig have ud og have investeret i en PlayStation 5, og det kan faktisk kun gå for langsomt. Det her, det, prøv at se, hvor det er lækker. Det er altså ikke videoen, der er noget galt med, det er bare min PlayStation. Jesus Christ. Vi springer så ud i det næste, får endnu en Rare-spiller. Ja, okay, Livakovic, trophies rated. Igen, bare få sådan en masse højt rated spillere ind, noget vi kan smide ind, noget SBC'er og så videre, som tiden skrider frem. Det tænker jeg faktisk heller ikke er helt dumt. Jeg kan lige sige, det er godt nok vildt, den lag, jeg har. Det er meget, meget frustrerende. Og noget, der er frustrerende, det er at se, at vi får Kyle Walker-Peters i vores næste pakke. Ja, okay. Okay, vi får Martin Braithwaite. Let's go. Hvorfor kommer han ikke frem? My guy, come on. Altså igen, prøv lige at dyrke det. Også bare når man sætter kortet ned, og så trykker ned også, det ligner bare, at det er et eller andet, der slet ikke kan, altså det ligner pladsen, ikke kan holde til mere. Jeg er bange for, at den brænder sammen lige om lidt, eller sådan noget der. Hvis den her video ikke kommer op, så er det sgu nok derfor. Så hvis videoen, hvad får vi her? Et board? Vi tager en, det må være en Jimenez, det er det også. Okay, vi tager det. 4-fish rated, højest rated spil. Nej, det er faktisk løgn, vi fik også Castiles. Men 4-fish rated, stadigvæk decent. To rare spillere, der er ikke dumt. Men altså, ja, hvis den her video kommer op, så skal I være glade, fordi så betyder det, at min PlayStation ikke er brændt sammen. Men nu må vi se, hvad der sker. Forhåbentlig så holder den da lidt endnu. Næste spiller, vi får en rare spiller her. Angriber, det må næsten være, ja, Boateng. Okay,
Der er en rare spiller. Det må være Bakambu. Det er nemlig lige præcis Bakambu. Altså folk, der har fulgt med i lang tid, I ved, back in the days, rimelig sikker på, at har det været FIFA 17? Var i hvert fald et gammelt, eller et ældre FIFA, hvor Bakambu, oh my god, han var vanvittig. Han havde en serie her på kanalen, og den mand, han carried bare lortet der selv i år, sætter sig ud til, at nah, sådan et rimelig fornuftigt kort. Det kunne jeg forestille mig, kunne være sådan en rimelig decent starter. Både, altså, problemet er bare, at du ikke rigtig kan få ham ind på et hold, selvfølgelig. Men hvis man kan, sindssygt starterangriber at få ind. Så er en rare spiller, og vi får, det må være Fabianski. Okay, Torfish rated. Premier League igen. Hvis vi ikke får noget bedre, så er det i hvert fald Premier League keeperen, der er sortet det der. For os Mario Götze, Torfish rated. Dejligt at se, at han stadigvæk kører. Faktisk gør det virkelig, virkelig godt i PSV. Virkelig, virkelig fantastisk at se. Hvad tager vi her? Lidt board, okay. Vi tager Bonucci. Leonardo Bonucci. Sådan han ikke har mere pace, fordi det er nok, altså, det er jo bare det, der gør, at kortet ikke kommer til at gå for en skid. Oh my, nej, jeg troede lige. Nej, jeg troede lige, det var Theo Hernandez. Og så er det Lucas Hernandez. Han går sikkert ikke for noget som helst. Han går ikke for en skid. Eller der er åbenbart en af de makker her, der tror, han går for 25k. Der er legit, okay, der er bare lidt sådan 5 milliarder til 25k. 2k der, for fuck's sake. Nicolas Pepe, måske et eller andet. Altså Premier League. Ja, ikke det helt store. Hvad med Bonucci? Kan vi vide, hvad han går for? Nu vil jeg gerne lige tjekke. Altså, de sælger det stadig for et eller andet. Så det er en start. Og selvfølgelig, jo flere man får bare de her små kort, altså, så tæller det jo ligesom op i sidste ende, kan man sige. Altså, alle de her små, der sådan går for lige og lidt par kort der og sådan noget der. Det tæller jo stadigvæk. Det må jo nok være den bedste pack indtil videre, det her faktisk. Vi fik ja, en 85 rated, en 83 rated, en 89 rated. Alle sammen rares. Så det er jo ikke så dumt igen, men okay, jeg må gerne blive lidt bedre end det her selvfølgelig. Hvad tager vi her? Vi tager endnu et board. Okay, fransk, centerback, det er Jules Kun det. Han må altså gå for et eller andet. Altså det er bare 83 rated, 81 pace. Altså det alene at spille en god liga også selvfølgelig. God nation. Ja tak. Ja tak. Here we go. Okay, 19,5 kolder på en der i hvert fald. Så cirka det der 20k. Bedste pod indtil videre kun det. Virkelig, virkelig fornuftigt faktisk. Okay. Nu kan der ske noget. Kan vi fortsætte streaken her måske? Kommer kun en rare op. Det er Martin Ødegaard. 12-piece rated. Han går nok ikke for noget, fordi det er jo bare ikke et særligt imponerende kort, når alt kommer til stykket. Men måske alligevel sådan et eller andet på grund af hypen. Nej, okay, der var faktisk absolut ingenting. Han har 55 skills, dog. Han har 55 skills. Vi får 1000 coins. Vi tager det. Fællerens Hortus. 12-piece rated. Manchester City spiller som måske kunne være et eller andet værd. Igen sådan en af de der spillere, hvor altså, det er en god liga, og kort er sådan okay. Ja, og så igen. Lidt skuffende. Vi er officielt kommet under de 10.000 points. Og du må gerne snart begynde at komme nogle lidt bedre spillere op end Kulusevski, selvom han er igen decent spiller in real life. Men jeg har svært at forestille mig, at han går for noget som helst. Here we go, måske. Ja, så alligevel. Og så er det bare Kamaric, okay. Man når lige at blive en lille bitte smule hype, men så ser du også bare, at der ikke sker mere, så man sådan, nah. Ja, okay. Kom så med det. Vi tager et board, okay? Og så er det bare igen, man bliver lige baitet. Jeg går også bare igen, det 4 fish rated, decent stats, men altså, jeg vil næsten ved på, at det går for en skid. Præcis. Man når altså alligevel lige at få den der hype op, og så bliver man så bare lige skudt. Ja, fuldstændig tilbage ned på jorden igen. Vi tager igen. Endnu et board. Og igen. det er ham. Gerne sommer. Ja. Den ultimative, ikke troll, det er han ikke, men bare sådan den, der altid popper op i packs. Og altså, man får ham altid som en af de der højt rated spillere i packs, men der er aldrig rigtig nogen, der er blevet glad for at se, at Jan Sommer er kommet frem i deres pack, og jeg er også en af dem, der desværre ikke er særlig glad for at se det. Vi får Kong Christian! Ja, okay, jeg ved godt, at det ikke er, fordi det er noget, der burde være mega hype, men det synes jeg altså alligevel lige. Christian Eriksen selvfølgelig. My fucking guy. Jeg er overrasket over alligevel, at de har valgt at downgrade ham så meget, men ja, det har da ikke, altså. Han har selvfølgelig haft sine problemer i Inter og sådan noget, men det er alligevel bare trist. Det er alligevel trist at se Christian sådan der, men hey, altså det er vores, jeg vil sige, det er vores bedste poll. Det er ikke som sådan det er, men der var endelig noget, der var værd at vise, føler jeg, fordi sådan, not gonna lie, vi er ved at være halvvejs igennem, og dog, vi er nede på 7,5k, der har,
Jeg har lige åbnet sådan de sidste sådan 7, 8, 9, måske 10 packs endda. Har der ikke rigtig været noget værd at vise? Og det der, det viser meget godt, hvorfor der ikke er noget værd at vise. Det er fordi, det er virkelig, virkelig dårligt hver gang. Nå, nu er vi i hvert fald halvvejs igennem packsene, og jeg vil virkelig gerne sidde her og være sådan hype og prøve at holde stemningen op og være sådan, nu kører vi videre, men legit, jeg har vist jer den her Christian Eriksen pack, men udover det, der har været absolut ingenting. Det har været så tørt, altså ikke engang et enkelt lille board, meget få sjældne spillere endda, det har virkelig, virkelig været ringe sådan de sidste par tusind points her, altså det er okay, så når jeg lige at sige det, så får vi faktisk en inform. Nå, ved du hvad, måske er det bare det, jeg skulle tage. Ved du hvad, det er ikke det bedste. Det er da ikke noget at råbe på raffer, men vi tager det. Det var da et eller andet. Finally, endelig et eller andet, der kunne vises. Vi går med det. Vores første inform officielt pakket i FIFA 22, det er ham her, Blas. Eller hvordan fanden du udtaler det. Skud ud til ham, han kan da bare ryge på transferlisten. Han skal sikkert kvisættes, fordi ja, der er en grund nok ikke for det helt store. Men hey, der var et eller andet at vise. Let's go, baby. Det manglede fandme også bare lige. Altså, legit, det har været så tørt. Det har været så tørt. Det er virkelig, virkelig ekstremt, faktisk. Og jeg skal ikke undre mig, at vi får en rare her, men ja. Ellers, igen, nu er vi bare straight back til det igen. Vi får Brahim Diaz. Det er ikke kønt. Det er det ikke. Okay, der var faktisk sådan en okay, decent pack, jeg kommer lige til at tænke på. Nu har jeg lige lagt noget af den der kviksal, selvfølgelig, men jeg får faktisk ham her, Mario Amoroso, som er sådan et okay kort, går for sådan 2,5-3k-ish måske. Jeg får faktisk også Rodrigo, som også er et virkelig, virkelig interessant kort. God stats all around, 4 stjernet, og som også går for, ja, 3,5k er i hvert fald budt der, så det er da ikke så galt. Og så er der faktisk også en jæger oveni, så det er sådan, altså, med standarden, der har været packs indtil videre, så det her er nok noget af det bedste, jeg kan vise jer, så det er lidt trist faktisk, men ja. Vi får en Inaki Williams her, han går, det gør han rent, what, der er budt over 6k på ham der, what the fuck, så okay, en 6-7k måske. Faktisk ikke rigtig, man vil være så dyr, men så alligevel, jeg tænker, han kunne godt gå for et eller andet potentielt, fordi altså, manden har et insane kort, sådan med selvfølgelig svag fod, men fishing skills er virkelig, virkelig decent, så det er faktisk overraskende, hvor meget han går for, men det er som sagt også et virkelig godt kort. Thomas Frank, sorry, han var selvfølgelig nede i kviksal, og dem her også får sammen her Max her, så endnu en rare spiller, men igen, det er sådan, altså det er bare mange af dem her, det er sådan, så kommer for eksempel en der Kulien frem, som sådan der, okay, går der for et eller andet, men altså, ja, igen, jeg ved ikke engang, om jeg skulle have kviksal ham der Max, måske jeg bare skulle sælge alle mine dubletter op på transferlisten, det er for sent nu, men igen, det standarden har sgu været lidt lav, når jeg kan sidde og vise sådan noget der, og altså, den her pakke også, det er bare mig jo good shit. Torfish Rated, det er okay, men det er ikke engang et rare kort, altså det er faktisk virkelig, virkelig trist. Altså jeg sidder her og vil rigtig gerne prøve at være sådan rigtig hype og sådan, ey yo, vi var 22 ud, let's fucking go, bare være på og sådan noget der, og så så er det bare det her, det er bare det her, jeg kan vise. Det er shit packs. Her er en til. Værsgo. Det er faktisk en rare spiller. Det er da noget. Angriber, det må være ham der, Morales, og det er det også. Ja. Wow. Det er faktisk nogle decent stats, han har på det godt der. Men han går nok ikke for noget som helst. Der er åbenbart en, der har lagt ham op til. Okay. Altså, der er budt 3,3 kom. Okay. Wow. Overraskende. Så han er en af dem, jeg sagtens kunne få den på at sætte ned i kviksal nu. Jeg tror virkelig, jeg skal lade være med at gøre det. Det er virkelig, virkelig dumt. Nå, men det var da et eller andet. Yay! Reguillon, 81 rated. Fra Spurs. Altså, stor liga. Og kortet er okay, han måtte kunne få et eller andet. Åh, det var faktisk lidt skuffende. Okay, jeg havde måske håbet på alligevel sådan 5k-ish, men nej. Hvad med sådan en som Diallo? Nej, okay, han kunne faktisk være absolut ingenting. Man, så tror jeg lige bare sådan, det er ikke fordi jeg tænker, jeg ramte guldminen med Region, men altså jeg tænker, decent venstre back med okay pace fra basically den mest populære liga. Han måtte gå for et eller andet, så nej, det gjorde han faktisk bare overhovedet ikke. Måske vi kan gøre det op lidt her. Det må være Ruben Neves, Torfish rated, men hvis den mand han havde bare 70 pace, altså så havde det der været et kort, der først og fremmest var rigtig godt. Han har nok også gået for en masse coins, men i stedet for så, ja, så går han faktisk ikke for sådan rigtig, det er helt store. Ui, et board.
Der kom satan... What? Okay, det må næsten være bedste bud så far det der. 84 rated Wijnaldum, som går for, lad os se, hvis det kommer frem selvfølgelig. Oh my days, ja tjek, vi er op mod de 30k. Thank fucking god for det. Endelig var der et eller andet, der var værd. Det der var legit det første bud i sådan 100 år. Altså straight up. Og virkelig, virkelig ved at være trist. Altså jeg er helt glemt, hvordan det så ud, når der kom et bord frem. Og så er det bare det Wijnaldum. Går for, hvad var det sådan, lad os bare sige 30k-ish. Sæt i hvert fald lige op på transferlisten. Jeg ved egentlig ikke, jeg tror faktisk, jeg har gemt næsten alle spillere i klubben. Jeg tror sikkert, at der er nogen, jeg har sendt i klubben, jeg gerne vil sælge, og så er nogen, jeg har sendt på transferlisten. Men, oh well, det er ligegyldigt, vi gør status over det bagefter. Men endelig, man. Endelig kom der et eller andet, man kunne være lidt hype over. Spørgsmålet om han stiger i pris, faktisk. Det er sådan selv lidt i tvivl om, fordi 30k er sådan, det er ikke så meget igen. Det kunne være en sten, at spillet rent faktisk sådan rigtigt kommer ud. Nu må vi se, vi får Michael Antonio. Overskåret han ikke med pace en 83, men han har selvfølgelig stadig fysikken med sig. Tror dog ikke, han går for det helt store. Ikke sådan rigtig nej. Ui, vi tager et bord til. Ja tak, hvad kommer der her? Og så er det bare Angelino. Come on, hvor er det skuffende. Så tror man lige endelig igen. Det, man ser sig bare lige det der ude i siden. Tænker man, nu sker der et eller andet. Nej, det var bare Angelino, som... Ja, ikke rigtig går for noget som helst. Ja, vi er i hvert fald snart ved at være igennem packsene. Vi har 1204 points tilbage. Det er sådan... Det er legit sådan... 8 packs. Det er 8 packs. Ja. Ja, vi skal til at clutch up. Vi skal til at clutch up for en rare spiller, men det er sådan... Daniel James, jeg troede lige, det var Gareth Bale, så måske kunne gå for et eller andet. Tvivler på, at Daniel James går for noget som helst, for det eneste, han rent faktisk har, det er pace. Let's be real. Okay, der er budt 3k plus. Nå, ja. Yeah. Okay, så var det måske ikke så forfærdeligt alligevel. Lidt overraskende. 7 pace tilbage, og jeg ved godt, jeg fik en walkout. Jeg havde håbet alligevel på 2 mindst. En enkelt, og den ene, som vi også fik, den ene walker, det var legit bare sådan i den der pack, sådan helt til at starte med. Så det var bare mega antiklimatisk, han har bare dukket op. Altså, jeg skal selvfølgelig klage, men det er så også bare det, at det, når du så endelig får en walker, så er det ham. Det er sådan, han er vel næsten, det er vel næsten lige før, han er den værste, du kan få. Jeg er svært ved at se, om det skulle være bedre i hvert fald. Så ja, den er ikke helt god. Må gerne ske et eller andet her til sidst? Nej, heller ikke her. I stedet for får vi endnu en gang Ruben Neves. Oi, et board. Vi tager det. Målmanden, og det er Nick Pope. Well, manden har fået en upgrade til 83. Fuldt fortjent demo. God keeper in real life. Men nu også bare en, der troller virkelig alt for hårdt i FIFA. En Dombele kan vel ikke gå for det helt store. Det er ikke sådan, fordi det er sådan vanvittigt godt kort. Nick Pope måske går for sådan et eller andet. Nej, heller ikke sådan det helt store. God damn. Ui, vi tager et bord. Vi tager et bord til. Hvem fanden? Radetzky. Træffes rated, okay. Ja, igen, vi tror lige, det bliver godt. Så er det bare en træffes rated målmand. Det er bare sådan ikke rigtig noget, der fortjener at blive hype over så meget, som jeg lige gjorde det i hvert fald, da jeg så det. Hvad har vi tilbage nu? 2 pakker. Vi er 2 pakker tilbage. Ja, det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Lad os se, hvad der sker. For en rare spiller her. Angriber fra Villarreal. Paco Alcacer. Ja, yeah, nej. Og officielt, den ellers sidste pakke har vi her. Lad os se, hvad vi kan slutte af på. Om det skal være et eller andet skuffende. Det er en rare spiller. Og jeg tror, igen, som pakkeåbningen er gået indtil videre, så ja, er det nok ikke noget, vi skal være helt utilfreds med. En rare spiller er faktisk meget... Hvad skal man sige, det, i relativt er det meget godt i hvert fald, fordi det har godt nok været skidt. Oh well, officielt done med pack openingen. Det vil så lige hurtigt sige, vi har ramt 58.000 coins. Legit bare ved at kiksælge alt muligt random shit. Og altså, så kan vi også hurtigt tage et kig på, hvad vi selvfølgelig har fået trods alt. For det er jo ikke, altså, det har været skidt, men det har ikke været katastrofalt. Og så alligevel, det har ikke været godt, okay? Lad os lade være med at prøve at sidde og snakke udenom. Altså, på transfersen har vi sådan noget, Bacambo, Max, Martinez, Forsberg, ja, Morales, Aramoso, Ferran Torres, Isak, Ruben Neves, Wijnaldum, så kan det virkelig, virkelig godt. Castillo, vores eneste walkout, men så, altså, ikke fordi han går for så meget. Vi fik ham her, Blas her, som sådan,
er vel pretty much bare, ja, han er kviksal. Altså, hvis vi kigger på nogle af de spillere, vi trods alt også gemt i klubben, så er der, jeg tænkte lige hurtigt, wow, jeg har ikke gemt sådan, nej, det er en lånspiller. Der ligger sådan som Bonucci. Altså, der ligger Sommer, Jimenez, Aspas, Hernandez, Koundé, går igen, altså, går for en del i hvert fald. Nu kommer jeg til at sige om transfersen, jeg vil egentlig bare have sammenlignet pris. Okay, så der ligger jo et eller andet herinde også, der sagtens skulle gå for sådan et eller andet, men... Så alligevel. Altså den her Koundé er ikke helt dum. Jeg kan se 22k der budt på den der, så 25k bliver den købt for. Så altså overanset når jeg sælger alt det her, jeg kommer der på nogle gode coins. Jeg skal nok få en god start, godt starterhold og så videre. Jeg havde forventet lidt mere, men okay, alt i alt. Ved du hvad, det kunne selvfølgelig også have været værre. Men ja, det var faktisk det for den her video. Min allerførste FIFA 22 pack opening. Eller første FIFA 22 pack opening. Min første FIFA 22 video ever. Som var en FIFA 22 pack opening, som gik okay, lidt mixed. Det er hvad det er. Alt i alt, overordnet set, okay tilfreds, I guess. Men ja, om ikke andet, så er der selvfølgelig ikke andet at sige end som altid. Tusind mange gange tak, fordi alle er simpelthen sammen. FIFA 22, jeg kan mærke det, det bliver et godt år. Det skal nok blive et fantastisk år. Don't worry. Så ja, som altid, er der ikke andet at sige end. Hvis I har nyt videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.